Jeg er taget til forårslæg i Lynge for at se, om jeg ikke kan overliste en af søens store karper. Jeg har 7 fiskedage i alt. 5 dage i oktober og 2 dage i november. De første 5 dage fisker jeg alene, og de sidste 2 dage fisker jeg sammen med min gode kammerat Anders. Så er bilen pakket, og turen går til forårslæg. Det bliver 7 dage med super intens fiskeri, og det fede af det hele er, det ligger 5 minutter fra min hoveddør. Så er vi ankommet til forårslæg. Forholdsvis nystartet Carpe Specimen Sø, som ligger ved Lynge. Klods op og ned ad Drive-In Bio. Jeg har 5 dage. Jeg håber, jeg kan overliste en af de store. Der har allerede været flere fisk op at vende, så jeg har en idé om, hvor vi ligesom vil prøve at starte fiskeriet, men lad os se, hvad det kan blive til. Båden blev hurtigt læsset, og herefter gik turen til plads 5, som ligger på skovsiden af søen. Plads 5 er en dobbeltplads med en stor platform foran, så her er der rigeligt med plads. Nu gælder det om at komme på plads så hurtigt som muligt, så vi kan blive klar til nattens fiskeri. Kommer lige en kort status fra forårslæg. Masser af fisk, der springer. Men som I kan se, så er alt bare fred og idyl. Vi håber da lige på, at de kommer forbi i aften, eller i nat. Men vi har lige et par dage nu, så humøret er højt. Så har vi fisket cirka 24 timer. Det tog sgu lidt tid i går med at komme på plads i forhold til båden. Og skulle jeg lige have rigget baitboat på og skulle lige bruge noget tid på lige at finde spotsene. Det vil sige, at jeg finder spotsene med det store ekkolod først, og så efterfølgende med R27'eren. Der tager jeg egentlig bare båden med ud i båden. Og så er det de samme spots, jeg finder. Men det lykkedes mig at finde 6-7 helt clear spots. 2 stykker herude til højre for mig, og 4-5 stykker sådan 50 meter ude over mod venstre side. Nogle fine områder, hvor jeg også i går, da jeg kom, så fisk springe til begge sider, så vi håber lidt af, i nat og i nat. Der går nogle rigtig fine fisk hernede, og der er rigtig fin størrelse på de fisk, der sådan generelt bliver fanget hernede. Super flotte fisk, altså de billeder, jeg har set. Jeg har aldrig nogensinde selv fisket her før i forhold til karpefiskeri. Jeg har fisket gedder hernede for mange år siden. Jeg har fisket ørred i den her sø, da den var ørredfiskeri. Men ellers har jeg ikke fisket karper hernede. Men de billeder, jeg har set, de ting, jeg har fået at vide,
det har bare gjort, at jeg har tænkt nu, det skal jeg altså have et forsøg. Fordi der er nogle rigtig flotte fisk imellem. Og så går der også en enkelt stor køj hernede. Det kunne være lidt sjovt at fange. Det kunne være min gamle PR på 7 kilo fra Ungarn, den lige skulle have et lille nyk op af. Jeg kan ikke huske, hvad den vejer, men den er super flot. Men første døgn er gået, og vi har ikke fanget noget. Jeg har set fisk springe. Jeg tror på det, vi laver. Og så håber vi jo, at en af stængerne bare flyver afsted her, når det begynder at blive lidt mørkt. Jeg kunne forstå på nogle af de gutter, der ligger hernede, at meget af det var tidlig morgen eller sen aften. Så det kunne være lidt fedt, men vi klør på, og så må vi se, hvad status er i morgen på samme tid. Jeg skulle måske lige sige lidt omkring, jeg har faktisk valgt at fiske med tre forskellige slags boilies hernede. Alle for Vital Baits. Jeg har valgt kraken, Banan GLM, og så har jeg valgt Nutty Crunch, min all-time favorite. Jeg tror ikke, jeg har fisket et sted, hvor jeg ikke har fisket med Nutty Crunch. Vi må se, hvad der virker. Og så så kan det være, hvis der er noget, der begynder at køre, så kan det være, at jeg skifter over til det, men nu har jeg i hvert fald muligheden for at finde ud af, om hvilke af de tre, som de foretrækker. 2 af dem fiskes som snowman, og den sidste som ren pop-up. Det er en Banan GLM herude på højre side, som jeg egentlig tror ret meget på. Den fiskes bare på et helt almindeligt spinnerig. Resten er på bommen med loop til loop. Og så fisker jeg altid blowback. Altid. Og det er også fremgangsmåden her. Og så må vi se, om det ikke kan nale en enkelt fisk. En ting er sikkert. Lige om lidt, så bliver alle 3 stænger baitet om. Og så bliver de sejlet ud for natten. Og så skal Papa have noget aftensmad. Den står på hakkedrengen med pebersovs. Det kunne næsten ikke blive bedre, kunne det det? Og det kunne måske et ordentligt stykke oksekød, men vi er jo ikke rige, vel? Jeg har det sidste års tid brugt baitboat til det meste af mit fiskeri. Mit valg er faldet på en Carp Lounge RT7. Den dækker alt mit fiskeri. Den er brugervenlig, og så er den stabil i al slags vejr. Når først det grove arbejde med at finde spots er gjort, så er det ingen sag at få lagt taglerne ud med RT7'eren. Nu er alle 3 stænger lagt ud for natten, og det skulle vise sig at være en god idé, at Banan GLM kunne give en fisk. Status. Dag 2, hvilket var det må have været i går. Kæft, man mister tidsfornemmelsen, mand. Sindssygt mange fisk, der bare springer helt vildt. Ikke rigtig noget. Det er bare voldsomt, når solen er gået ned, og der bliver mørkt der. Det er helt vildt. Ingen fisk på dag 2. Jeg holder fast i de der spots, som jeg gerne vil prøve. Nu sidder vi så efter 3. nat. Og så skete det jo i går aftes. Jeg fik en sindssygt flot spejler på min stang herude på højre side. Et spot, jeg har holdt fast i. I går der hævde jeg stængerne ind ved 1-tiden og lod spotsene få noget fred derude. Det var godt givet ud. Sejler ud igen klokken
det har sgu nok været halv 6-tiden. Sejler jeg dem ud med baitboaten. Får en enkelt fisk på en pop-up herude til højre på et helt clear spot, jeg har fundet. Med en fodring af knuste boilies. Kun knuste boilies, og så en pop-up i midten. Det virker. Jeg fik en super flot spejler på 18 kilo. Fuldstændig vanvittig fight. Og en virkelig, virkelig flot fisk. Virkelig flot. Høj, bred. Den havde det hele. Så det blev til natbilleder. Men de blev sgu egentlig okay, billederne. Nu sidder vi på dag 4. Klokken er 12. Solen er lige kommet op over træerne her. Det har været minus 2 grader nat. Så nu har vi en nat tilbage, hvor vi lige giver den gas. Og så må vi se, om det ikke kan give en enkelt fisk mere. Men jeg er fuldstændig forgabt i de her omgivelser. Fantastisk fede pladser. Der er ikke et øje tørt. Jeg vil sige, at hvis man gerne vil prøve det her betalingsfiskeri, og man ikke er så bange for betalingsfiskeriet, så det er helt klart et besøg værd. Der er fine toiletfaciliteter oppe i huset heroppe. Der er selvfølgelig en lille gåtur her fra plads 5 derovre, men det er ingenting. Altså, der er fine parkeringsforhold. Du læser det grej ned i en båd, du sejler over til platformen. Du ligger stort set helt alene herovre på skovsiden. Der kommer lige en enkelt forbi en gang imellem, men ellers har det bare været outstanding. Så faciliteter og forhold, gode fisk, så skal man besøge det hernede. Det skal man helt klart. Nu gælder det sidste nat, og igen sejler jeg tacklerne ud omkring kl. 18 og håber på, at vi kan få en enkelt fisk. Jamen 4. nat. Fuldstændig det samme som 3. nat. Det er så løgn, fordi det skete jo så kl. 8 om aftenen, i stedet for kl. 1 om natten. Men der får jeg en fisk igen ude på højre side. Igen efter, at de har sprunget den første fisk, jeg får. Der er faktisk en fisk, der springer lige oven på spottet, sådan 1,5-2 minutter før. Og det var det samme, gjorde sig gældende her med nummer 2 fisk. Jeg kunne høre, at de sprang i området, og så gik der ikke særlig lang tid, så kørte stangen igen. Så lykkedes det. Hårdfightende 12 kilos spejlkarp. Taget igen på pop-up'en ude på spottet ude på højre side. Turen er mere end reddet nu. Hold kæft, det er fedt, mand. Nu skal den tilbage i sit rette element. Super flot fisk. Samme setup som med den første. Jeg fiskede spinnerig med en pop-up 18 mm. Og fuldstændig samme fodring. Halve af hele boilies. Og ingen partikler overhovedet. Det var enden på tur nummer 1. Og inden vi tager fat i tur nummer 2, gennemgår vi lige, hvordan man booker plads ved søen. Selve bookingen er forholdsvis nem. Jeg tilgår næsten altid bookingsiden inden for deres Facebook-side. Når du kommer ind, så kan du se et oversigtsbillede over søen, hvor du kan se de forskellige sektioner. Herefter så klikker du på et nummer, og så kommer du ind på den pågældende swim. Så finder du datoen, du vil fiske til og fra, og herefter så booker du dit fiskeri. Hvis man følger siden over en periode, så vil man hurtigt få et indblik i, hvilke pladser der ofte bliver booket. Det kan nogle gange være en fordel at gøre det,
alle de andre ikke gør. Fremgangsmåden på første tur har været ud i den store båd, find spotsene, prik dem ud med R7'eren på de samme spots, prik dem ud på R7'eren, og så derefter, så er det jo bare ud med taglerne. De steder, jeg har ledt efter, det er her, hvor der har været spots, som har været clearet for grøde, og så er det ligesom om, at så kan man fiske sådan op ad væggene af grøden, og det har været super effektivt. Det er samme fremgangsmåde her på nummer 2 tur. Fuldstændig samme. I dag fisker jeg sammen med Anders, som bruger samme fremgangsmåde med sin diber. Fisker op af den der grødevæg, og han fik en super fin fisk i nat her ved 2:30 i nat på 16,5. Så det virker som om, at det er de der clear spots tæt op ad grøden, som er det, der giver fisk. Nu er vi jo på anden tur her, og sidste gang fiskede jeg over på plads 5. Den her gang fisker jeg på plads 2, som ligger lige op af parkeringspladsen og huset med toiletter og det hele. Så det er et super fin plads. Plads 1 ligger lige til højre herfor, og plads 3 ligger hernede til venstre, og der ligger Anders ned. Og der er ikke andre end Anders og jeg i søen lige nu. Så vi håber, det kan give en fisk eller 2 mere i løbet af den næste døgns tid. Det kunne være super fedt med en fisk mere. Det blev desværre ikke til flere fisk, men i stedet blev der hygget og fortalt en masse røverhistorier. Det blev afslutningen på 7 fiskedage i Forslæg. 5 dage, hvor jeg lå over på plads 5 alene. Og 2 dage, hvor jeg fiskede her på plads 2, der ligger lige ved siden af mig. De sidste 2 dage joinede Anders. Det har generelt været svært fiskeri. Det er også koldt. Men det er bare ikke let at fiske de her grusgrave. Det blev desværre ikke til skide meget action i forhold til fight af fisk. Men det blev til et super indblik i, hvordan det er at fiske hernede i Forslæg, og hvordan forholdene er hernede. Så er der kun tilbage at sige, ud og give den gas. Det hernede, det er et besøg værd, og én ting er sikkert, det er ikke sidste gang, jeg har været hernede.